Nu skal du se, hvordan vores kloaksystem er skruet sammen. Vi begynder med fælles kloakering. Når både regnvand og spildevand blandes i det samme kloakrør på vej til rensningsanlægget, kaldes det fælles kloakering. Der er typisk fælles kloakering i de ældre områder i Vejle. Men fælles kloakering er ikke altid den bedste løsning, og der arbejdes løbende på at forny systemet til separat kloakering. Og hvad er så separat kloakering? Når regnvand og spildevand løber i hver sit kloakrør, kaldes det separat kloakering. Spildevandet ledes til rensningsanlægget, hvor det bliver renset, og regnvandet ledes direkte ud i fjorden. I de nyere bydele i Vejle er der separat kloakering. Det er da meget smart, eller hvad er problemet egentlig? Når det regner rigtig meget, kan de fælles kloakerede rør ikke rumme både regnvand og spildevand, og rensningsanlægget kan ikke nå at rense alt vandet. Derfor er man nødt til at lede en del af det urensede spildevand direkte ud i fjorden. Det kaldes overløb og er skidt for vandkvaliteten. Og i fremtiden vil der faktisk komme endnu mere regn på grund af klimaforandringer. Så vi må gøre noget. Derfor laver vi projektet Bedre Badevand. Under jorden bygger vi nogle store spildevandsmotorveje, så der kan løbe meget mere spildevand ind på rensningsanlægget én gang, selv når det regner kraftigt. Der bliver også bygget nye store tanke, der kan opbevare spildevandet, indtil der er plads til at rense det. Der vil på rensningsanlægget blive installeret ny teknologi, der gør det muligt at rense endnu større mængder spildevand. Derfor vil der i fremtiden ikke ske særlig mange overløb, og det vil give meget bedre badevand i fjorden. Til glæde for alle dem, der bruger fjorden, til badning, vandleg og sport.